I'm back. Die Jorden. Hvad er det nu? Er det nu hvad? Det ved jeg ikke. Er det nu? Det ved jeg lige. Jeg skal lige have det her gaffet ind i kæsten, så skal jeg have. Det er også kommet ind under kuglen, så der er GPU-kuglen. Ja. Bam. Se videoen? Nej. Den er rigtig fed. Det er for det her, jeg ved, det er sgu ikke rigtigt.
Åh, for fuck nu af, mand. Spidser. Og min SD bridge.